Hej Rikke. Ved du, hvorfor den boligsøgende unge starter med at ryge? Det er der virkelig ikke, James. Det er da, fordi hun hele tiden søger lejligheden til det. Dagens lejlighed er på under 40 kvadratmeter. Det lille værtshus. Kom med! Hvad angår lovgivningen på området, ligger Danmark helt i bund. I Europa er det faktisk kun Serbien og Bosnien-Herzegovina, der har bedre lejligheder til at ryge. De små værtshuse er klokkeklar en super lejlighed til at ryge. De rammer plet. De unge mennesker står i kø for at benytte lejligheden. Og det er derfor, vi kan sige, at de små værtshuse er en super lejlighed til at ryge. Og nu ryger James og jeg i baren. Skål! Skål! Idrætsklubber. Arbejdstid. Legepladser. En super lejlighed til at ryge.